Godmorgen. Jeg blev trigget af Kasper Junges post her til morgen. Så nu er jeg lige i gang med at sætte mit setup her. Det er Kaspers post. Øh, 30 minutters challenge, white coding. Jeg kalder det AI coding. Så det jeg svarede tilbage, det var, at jeg vil... det står så ikke her. Den kommer der. Rive rundt med en Cloud Code og noget FPGA software for at se, hvor langt jeg kunne nå dertil. Og til det har jeg så taget et par FPGA'er frem. Så det her, det er en kinesisk GoWin FPGA på 1 tang nanoboards. Den kommer i en 9K og en 20K. Det er 20K'en, den er sjovt nok mindre, kan indeholde mere. Det er 9K'en, som vi har her. Og det fede ved de her boards er, at der er VGA output i den anden, HDMI output i den anden ende. Så på FPGA'en, der kan jeg så lave et eller andet sejt grafikdemo og få vist over på min skærm herover. Så det er sådan set challenge. Så må vi se, hvor langt vi når. Hvis vi når rigtig langt, så får vi også lidt audio på. Og som man jo også gør i tv-køkkenet, så har jeg snydt lidt og forberedt et repo, som jeg bruger på alle mine FPGA-projekter og ASIC-projekter, når jeg laver det. Og det vil sige, det er ligesom en template, hvor jeg har adgang til at læse og skrive via USB øh, øh, connected til min computer. Det bruger jeg normalt til at downloade kode ned til min FPGA Flash, så kan jeg rekonfigurere hardwaren på den. Og der er så også et endpoint, der snakker med en simpel UART, og det vil sige, at jeg så fra min PC har et CLI til at kunne styre den applikation, som jeg nu engang har smidt derned. Det er simpelthen, vi får brug for det. Det er i hvert fald rart at have mulighederne, hvis det er det, vi skal. Det, som jeg måske lige skal fortælle igen, en FPGA, det er jo et stykke digitalt konfigurerbart hardware, som man koder med et højniveaus hardware description language. Og normalt, hvis man går på DTU eller læser elektroteknologi eller computer science, så bliver man skolet i, og i hvert fald her i Danmark, at arbejde med VHDL, men i open source toolchainen, hvor jeg bevæger mig det meste af tiden, jamen så bruger vi Verilog eller Verilog System Verilog til ligesom at kunne abstrahere op fra det at kunne instantiere simple registre, flere af dem, og beskrive hardware på den måde. Hvis man skal lave større ting, jamen så findes der programmeringssprog, som er højniveaus ting, hvor du er endnu nemmere ved at abstrahere og kan bygge RISC-V-processorer og sådan nogle ting. Men lad os komme i gang. Vi skal i hvert fald have vores HDMI connected, så min skærm den siger, den er gået i power mode, for der er ikke noget signal til den. Så lad os prøve at starte med at klone det repo, som jeg havde forberedt her. Så jeg går ind i Work, ASIC, Workspace. Herinde har jeg alle mine ASIC-projekter, og så kloner vi det repo, som jeg har forberedt til det her. Så det ligger herover. Så copy, det fik vi lappet der. Git, git clone, det er repo. Så er vi herinde. Og herinde har jeg organiseret min kode, så inde under digital, der ligger alle mine digitale building blocks, det vil sige entiteter for de hardware, som jeg beskriver nede på min FPGA. Og min top af den ligger herinde og under digital. Nej, jeg vil starte lige en code op, øh, fordi det er ligesom en editor. Og herover kan vi så også se, hvis vi lige gør det her vindue lidt mindre, og fonten større,
så kan I se, at vi snakker om, at jeg allerede her har nogle entiteter, der jeg kan snakke med. Det her, det er min top. Det her, det er et I2C interface. Det kommer vi ikke til at bruge. I stedet for bruger vi UART interfacet, som kan snakke ned til en FTDI USB til serial converter, og så har vi RxTX pindene, som vi togler, og der ligger der så en lille protokol, som vi kan snakke med. Det vi så kan med den, det er, at vi kan snakke ind i den her registerbank, og den her registerbank er skrevet i noget Golang, og i Golang har vi så en registermap herover. Så der kan vi oprette nye register, og vi kan forbinde de register til et eller andet logik. Og I kan se i første omgang, så har jeg min debug-led mappet ind på 8 bits her, så lad os se, om vi ikke kan komme til at styre de LED'er, der er nede på FPGA-portet. De er i hvert fald mappet der. Og den mapning, den ligger så inde under mit FPGA-projekt i en constraint-fil, som er den her. Så her kan I se, at hvis jeg for eksempel kigger på min debug-led der, jamen så ligger de herover, og kan jeg så selecte, hvad for et pit på mit board, jeg kan sætte den op til. Den er forbundet internt, så den skal jeg selvfølgelig ikke pille ved, så det ryger vi lige ud i cancel der. Men vi har jo ikke særlig meget tid, så vi må ellers se at komme i gang med at starte noget white coding op, i stedet for at glo og sidde rundt og kigge i filer. Så det er jo det, man gør ved at åbne sin favorite miljø op, og her der har jeg et shortcut for YOLO mode med Cloud Code. Og der ligger allerede en init-fil, men nu tager vi lige og lader den læse den init-fil, så det skriver vi lige til den. Read init. Um, and let's get started on a 30 minutes challenge to get some graphics on HDMI demo running up running. Så går den i gang med det, og det er jo det, der er det fede ved det her miljø, at nu har jeg lidt tid til at kunne sidde og snakke om, hvad vi så skal. Og der ligger allerede en Cloud Code .md i det her bibliotek, fordi mange af de ting, som der er på den her platform, har jeg allerede arbejdet med i det her setup. Så når den nu har glået det igennem, så er den jo klar til at begynde at lave en ny blok, som jeg fortæller, den skal ligge under digital HDMI, hvor den så kan bygge en digital blok, som kan snakke med skærmen. Og så skal vi så derefter have den til, og jeg tror, vi starter med at bare lade den lave en color demo på skærmen, og så tager vi den der. Den har allerede set, at den skal i gang med at lave noget, som kører i VGA-mode. Og ja, så stort set det, vi snakker om, det er det, som vi er. Og det kan selvfølgelig blive lidt udfordrende, fordi vi har allerede set, at der er nogle frekvenser, der skal være på plads for, at PLL'en, der sidder inde i min skærm, den logger op på den frekvens, som min applikation kører på. Og hvis vi får problemer med det, så har jeg selvfølgelig mit vanvittige seje måleinstrument her, som er designet af Flummer til det, der hedder Shitty Add-on, som er, det var en helt anden ting, der kom lidt væk. Jeg har selvfølgelig noget værktøj her, noget oscilloskop, skærmen, og du ved, det store værktøj, som kan komme i gang med at udfordre, hvis vi møder udfordringen. Lad os se, hvad der sker. Jeg kan så også lige vise, hvordan det fungerer, fordi allerede på den her FPGA, der ligger allerede et image, og det kan jeg snakke med. Så hvis jeg nu åbner en terminal op og går ind i vores projekt, Work ASIC Workspace, her, så kan jeg kalde mit CLI-tool ved at sige UCOM. Gør det lige lidt større, så vi ser, hvad der sker her. UCOM som en general purpose tool, og det er så read, write by name eller by adresse,
Og jeg ved, at mine ledere, de ligger på adresse 2, så lad os lige prøve at se, om vi kan skrive noget og læse til dem. Så UCOM, write, adresse 2, 0xFF. Så det skulle meget gerne tænde dem alle sammen. Det skete så ikke. Det er så spørgsmålet om, hvad der lige gik galt der. Øhm, Lad os se, om vi kan læse fra dem. Ingenting. Så lad os se, om det er fordi, at vi ikke har vores make-fil. Så lad os lige gå ned i digital FPGA-toppen her. Der har jeg nogle make targets for lige at sikre mig, og jeg kan lave den, der hedder show devices. No devices found. Connect, disconnect. No devices found. Make find devices. Den kan stadigvæk ikke finde noget. Sikre, at dit board er connected til USB. Lad os lige prøve at få den der i. Og disconnect og connect igen. Stadigvæk ikke noget. Lad os prøve at tage den her. Jeg ser, det går allerede rigtig godt. Det er godt at vide, at vores anden device er i gang. Lad os se, om vi skal uden om min blok, vi har herovre, eller vi måske har fået et kabel, som kun er øh, et... Ja, lad os prøve igen. Der fandt jeg en, så vi ryger tilbage til det her board. Og så smider vi, nej, vi snakker lige, se om vi kan snakke med den Find Devices. Og den kan se de to forskellige boards, det er ligesom lagt ind i det her, og den vil vi så gerne bruge, og vi kan, lad os prøve at se, om vi kan køre vores, det vi ikke kunne før. Så read fra devicen. Anden gang kom den igennem, vi får det her ud, og lad os se, om vi kan lave en ucom write 2. Og her tænder vi så alle LED'erne på den. De er der. Jeg har sådan en fed feature, så jeg kan sige ucom trim. Og så kan jeg her i mit UART se, at jeg nu har fat i at kunne bruge mine piltaster til at motionere rundt omkring her. Jeg kan se, hvor det er, jeg ligesom er på den her. Så det virker. Altid også. Ud af det. Og den her er vi fat i. Nu prøver vi så lige at smide den her på. Det, der er lidt en udfordring, når man gør det, det er, at der kan være ground potentiale i stedet for det her. Og alle de her ting, det er jo sådan noget, som softwarefolk overhovedet ikke forholder sig til. Men også hardware designere, der bygger vores egen chips, vi bliver nødt til at prøve alle de her ting. Og nogle gange slå ting ihjel, men efterhånden så er ting jo blevet billigt og nemt at arbejde med. Så vi ligesom bare kaster os ud i det. Så nu fik vi den på, og vi kan stadigvæk snakke med devicen, og vi kan stadigvæk altid super fint. Så vi er et godt sted. Så nu kan vi så kigge tilbage til vores ting herovre og se, hvordan det ser ud her. Og den har jo lavet et eller andet, og så er det jo altid et spørgsmål om at prøve at finde ud af, hvad fanden den har lavet, og hvordan vi kommer videre med det. Den siger, at den ikke kunne finde den, og den bruger måske... Ja, den har valgt et forkert board, så det skal vi lige bede den om at rette tilbage igen. Eller også så skal vi skifte bort. Og den kan jo se de make target, som den har været med til at lave. Find devices, load flash, og så er vi dernede, og så smider man bare 2 på, og så skulle vi se nogle color bars. Så jeg synes, at vi skal skifte over til vores 20-port, og så se, om det egentlig ikke allerede øh, er nået dertil. Der kom liv i den der. Nu kom der så også en VGA-skærm på i den anden. Altså, nu siger jeg HDMI, men det fungerer som en VGA-skærm i den mode, som vi har fat i her. Og vi skal så ned i vores bibliotek, eller vores root folder her. Det er så der, vi allerede er.
Så den siger, at vi skal kunne køre, hvad var det, den sagde? Vi skal lige skifte bort, så vi skulle køre en make find device og make load eller make flash for ligesom at enten load det direkte i FPGA'en eller lade det, lade det gemme sit flashen, så næste gang vi power FPGA'en op, så får vi den mode. Vi kører en make find device, og den kan se, at jeg har 20 kort på 20 kilo bort på. Og så siger den har skrevet det ned i en .fpga, så vi ved, at vi bruger den, og den foreslår selv, at vi skal køre en make flash, og vi får en fejl på den. Fail to open. Og det er by serial number, den skulle åbne den op. Så lad os lige prøve at se, om vi kan gennemskue, hvad der går galt nu. Connector og disconnector. Den bliver ved med at sige, at den ikke kan få fat i den. Øhm, og hvad kan vi være ude i her? Nogle gange så har jeg oplevet, at vi har dårlig kommunikation imellem dem her, som kan være forstyrret af ground loops i sådan noget som det her. Ingenting. Lad os prøve at bede den om at køre det mod en Tang 9 i stedet for. Please move target to Nico FPGA board. Hele det toolchain, som jeg er i gang med at bygge op her, det er sådan rimelig nyt. Jeg er først begyndt på det, efter jeg har fået adgang til Claude Code og fået den superpower, som gør nogle af de tools, som jeg godt kunne tænke mig at have, ligesom ikke rigtig var blevet, jeg havde mulighed for at bruge. Så derfor så er der ting, der ikke virker endnu, men det er godt at få kigget på, sådan at det kan komme op og køre. Så nu skulle den meget gerne retarget til, at vi kan se den op her i gang med at kompilere koden igen, sådan at vi får det smidt i hovedet på en Tang 9. Det er typisk jo så nogle andre constraints, nogle andre pinde, den skal hooke det op ud mod, og derfor skal vi køre hele toolchainen igennem. Hele toolchainen, som er open sourced, består af en Yosys, som er et compile script, som kan konvertere vores Verilog ind til en logisk liste af AND gates, OR gates, og de bliver så mappet ned til FPGA'en, og så kan vi på FPGA'en få implementeret det, som vi har bedt. Den har nogle konflikter, som den siger her. Øhm, Too close to clock input og complete bank. Så den har nogle udfordringer, men det, der er det fede ved Claude Code, det er, at den er jo startet op i YOLO modes, så den er selv i gang med at finde ud af, hvad det er, der går galt, og kan læse outputtet hele tiden, og har fået et sådan rimelig fornuftig target at gå efter, og det bygger den op imod. Nogle gange er det sådan, at jeg er lidt udfordret i at ligge og snakke oven i de filer, som allerede bliver arbejdet i, så jeg kan ikke tillade mig at snakke med bordet, uden at jeg er sikker på, at Claude Code ikke er i gang med at downloade til den. Fordi det finder den også på at gøre. Det synes jeg bare er fint, at den tager flere opgaverne for mig. Lad os lige prøve at se, om vi stadigvæk kan snakke, fundet bordet. Det var et 9K, og lad os se, om vi kan snakke med den. Det kunne den ikke. Den første læsning går galt, og den der, den er god nok. Okay, all good. Åh nej,
Fordi den tror stadigvæk, at den skal teste mod et Tang Nano 20K-board. Eller også er det der en gammel information, som jeg har fået. Nej, det er det ikke. Det er fordi min rulle-op-skærm, den gør noget andet. Det er så det, der er lidt en udfordring, fordi den terminal, som jeg har her i mit vindue, som jeg ser på, er jo det, som øh, Claude Code ligesom præsenterer for mig. Den fungerer ikke ligesom en almindelig skærm. Så lad os lige stoppe den her, og så sige, we need to build to Tang Nano Nico. Og det er jo muligt, at det er fordi, at den oppe i sin resonering her ligesom har fundet ud af, at den ikke kan arbejde på en 9'er. Det ser sådan set ikke sådan ud. Den er godt klar over, at den skal skifte over til nogle andre. We have different conflict in the serializer for the... Okay, og den kan jeg godt huske, jeg har været igennem. It has fewer I/O races than let me just the pin challenge for that. Create simplified HDMI output Tang Nano Nico instead of LVDS. With simple LVDS pins. Okay, så vores udfordring er, at nogle af de øh, det er noget med den måde, man skal snakke med en HDMI-skærm med nogle lavspændings, high-speed resources. De er lidt udfordret på de her boards. Og de er åbenbart forskellige på Tang 9K i forhold til Tang 20K. Så det kan være, at vi har udfordret os selv lidt for meget til at få det her køre på 9K. Og man kan sige, at den eneste grund til, at vi gjorde det, det var jo fordi, at jeg ikke kunne connecte til mit 20K-board. Så man kan sige, at det var måske smartere at prøve at udfordre og snakke med 20K-boardet, i stedet for at prøve at tage den udfordring og få det til at køre på et 9K-board. Men jeg tænker, at alle de her ting er en ting, jeg skal have løst alligevel, fordi øh, en af de næste større opgaver, jeg har, er at skulle undervise 25 elever på Sorø Talent, på Astra Science-talenterne, hvor vi har inviteret nogle gymnasieelever ned for at lade dem blive chipdesignere. Det vi håber på at gøre der, det er at skulle arbejde på det her board, som er Tiny Tape-platformen, hvor at man kan få lov til at lave sin første chip via et vanvittigt billigt setup, som igen er drevet af hele open source og Tiny Tape Out. Så der på den måde har man mulighed for at lave noget, der kan lave noget VGA-demo. Vi har også en mulighed for at boote en RISC-V-processor, som sidder nede på den, som så booter for den her flash memory, der er på, og man kan sætte et Simon Says og køre nogle ting på det. Det bliver de høvlet igennem, og så er de forhåbentlig chipdesignere for resten af deres karriere. Det er i hvert fald planen. Nå, lad os se, hvor langt den er nået. Den er ved at bygge mod 9K. Vi kan se, den er med en make build der, og den kører. Og jeg er lidt irriterende, den her roll-up-funktion, som bare sender mig i toppen, i stedet for at fokusere noget. Øhm, Her kan jeg genkende noget af outputtet, der kommer fra terminalen her, som er en del af selve flowet, der kører. Det er jo det, som Claude Code hele tiden ligger og kigger på outputtet af hvad det hedder, min constraints. Og det er sådan så måske også en fejl i det, at skulle lige ind og ændre noget i constraint-filen. Så det tyder på, at vi lige er lidt udfordret, for jeg kan se, at vi har kun en cirka 5 minutter tilbage af recordingen her. Men jeg kører lidt over tid, og så må vi jo tage og lave den her på et andet tidspunkt. Det kan være, at jeg skal forberede mig lidt bedre, så vi kan få se, hvor langt vi kan nå.
Så er den i gang med at bygge igen, efter at have ændret constraint-filen og mappet nogle pinde fra den ene board til den anden. Og jeg kan så også fortælle, at en af de andre war stories, jeg havde, det er på det her board, når man trykker på reset, så puller man reset-pinden til lav, og når man trykker på reset på det her board, så puller man reset-pinden høj. Og når jeg har ligget og bygget det samme infrastruktur til det ene til det andet board, jamen så blev jeg bare bidt så meget i røven, at det og kunne ikke forstå, hvorfor det ikke virkede på det ene, og det virkede på det andet, og jeg var bare lost, indtil jeg fandt ud af, at det var sådan, det hang sammen. Nå, nu siger den, der er kommet noget ud af det her, og den vil gerne sige, at den har connected de her pinde, bare den ikke vil have, at jeg skal sidde og mappe de her pinde, fordi så bliver vi sgu være forældet langt. Som kører single arm disparate with short HDMI cable, most monitor. Uh, Ellers så skal vi over på den mere robuste. Og det var så det, vi også konkluderede, at vi måske havde en udfordring af, men lad os se, hvad der sker. Så igen, vi skal på vores terminal, og så skal vi køre vi kunne bare kunne køre en flash, og vi er på det board, så vi har kørt den der flash. Nu kan vi se, nu kører der en flash-proces igen. Først så sletter den EEPROM'en, flash memoryen dernede, og så overskriver den med det nye, og lige så snart den er overskrevet, så booter den ind i det. Så ser det sådan der ud. Lad os se, om den har bibeholdt vores mulighed for at trimme den her. Det ser rigtigt ud. Der står 2 dernede, og det ser rigtigt ud. Og så lad os lige connecte den her. Og den connectede uden at det gik helt galt, og jeg kan se, at min skærm herover sådan set bare er gået power down mode, så det vil sige, at den får ikke noget signal. Og det er så her, hvor debug-arbejdet går i gang, fordi jeg er ikke klar over, hvor det er i vores signalkæde, at det her det er gået galt. Så jeg tænker, med den tid, vi har tilbage, så vil jeg prøve at bede den om at bygge til 20K-bordet, fordi at den har den opdaterede ting, og så vil jeg finde ud af, hvorfor det er, at vi ikke kan snakke med den. Eventuelt tage et andet 20K-bord og se, om vi har bedre held med det, om det skulle være bordet, der var noget galt med. Så ud med dig igen. Vi sætter den lige i gang med at bygge 20K. Did not work with Nico. Let's try to build for 20K again. Og mens vi gør det her, så kan vi jo måske debugge, hvorfor det er, at vi ikke har snakket med den, for det er et eller andet low level, som ikke relaterer til det, vi sidder og laver i det andet setup. Så lad os se. Vi kan køre den, der hedder find make find device. Den kan godt se det board, og den finder det rigtige serial interface på den. Den smider det ned i FPGA, så lad os lige prøve at se, om der er om vi kan snakke med den. Jeg skulle meget gerne bruge noget af den samme infrastruktur. Her der læser jeg 10 adresser fra memoryen, så jeg kan godt snakke med den. Og så var det et spørgsmål, om vi kunne flashe den, så make. Lad os lige se, hvor langt den er nået her. Den er i gang med at cleane og builde til 20K. Og så nåede den ind i noget ballade med nogle pinde, den ikke fik der. Det må vi se på et andet tidspunkt. Og den får ikke bygget noget, fordi det her, det går galt. Det, som vi så den gjorde sidst, det var, at den lige fandt ud af, hvad det var for et fix, den skulle gøre til det, og så kører den igen. Lad os se, om vi har noget, vi kan flash med. Det har vi ikke. Den siger, og det er stadigvæk, fordi den ikke får åbnet devicen. Og den device-navn, som den har der, var sådan set det samme. Så lad os lige prøve at finde et andet board, og lad os se, om vi kan få
Så den til at køre. Jeg har en her, og jeg har flere boards på vej fra Kina, fordi det er bare the shit. Så vi skal køre en find device igen. Der. Og det, der måske er lidt spændende, det er, at det C1-nummer der, det ligner det, der er på den anden. Tror jeg nok. 3021. Og der sker det samme. Så nu ved jeg, at for at debugge det her, så skal jeg nok ind og kigge på den måde, jeg kommunikerer med det. Jeg kunne gøre det, at jeg connected by device i stedet for. Så lad os lige prøve at se, om vi kan være hårde og gøre sådan her. Og så i stedet for den der connecte direkte til UART. Lad os starte uden, så der sker ingenting. 200 minus device, og så sige dev. Der er mange. Det gør vi ikke. TTY. Der er lidt, der var også mange. Men lad os bare vise den. Det er 0, 1 eller 2. Så lad os bare prøve. Der. TTY. USB 0. Det var det ikke. Den kunne den slet ikke snakke med. USB 1. Ups, der var den. Så nu fandt vi ud af, hvad der var gået galt. Og her flasher vi den så med noget, efter jeg kan se, at den har opdateret herinde bagved. Nej, den er stadigvæk ved at bygge, men i hvert fald så havde vi et image, som er blevet smidt ned på den, og som den så accepterede. Lad os se, om vi har adgang til om vi kan læse fra den. Det kan vi ikke. Så det, den har gjort, det er måske at læse noget forkert ned til den. Lad os lige køre en flash find. Make find device. Den kom der, og read fra den der. Det kan den heller ikke. Så der er et eller andet, der er gået galt i det image, vi har flashet ned på den. Det er okay. Nu ved vi, hvad den skal gøre, fordi den er blevet færdig herover. Og den har de her. Og den vil gerne have, at vi siger en make load board device. Så det var måske det, der var gået galt i det andet. Så lad os lige prøve at se, om det er det, der har drillet os. Det var det, vi skulle gøre hernede. Den siger et eller andet til os. Så et eller andet går galt i den. Chip unknown. Lad os lige prøve uden. Den giver os det samme. Så lad os prøve at se den, vi havde her. Samme. Problematic. Nå, jeg tror, vi stopper her, fordi det her, det var en 10 minutters, en 30 minutters challenge, og jeg nåede ikke så langt. Og, men jeg håber, I har set, at det at arbejde på fysisk devices, og det kunne være embedded mikroprocessor og FPGA'er, som I ser her, er faktisk noget, der kan lade sig gøre. Det er ikke kun software og store build stacks, som er det, man kan bygge der på. Så over and out. Tak for challengen. Jeg forsøgte. Det lykkedes ikke. Vi snakkes ved.